som risengrød, så risengrød, så god og sød. Han ikke og han spiser, og han er så glad, for risengrød, det er hans bedste mad. Rundt omkring står det er journalister, og de spørger, og de spørger, hvad med den der anden arbejdsgruppe, der prøver. Men Bertel, han ved ingenting. Så Bertel hårdt og truer med sin store ske, vil I nu se at komme væk. Jeg kender ikke den arbejdsgruppe, de dumme svin. Du er et røvhul, for du gør mig helt til krig. Men det er journalisten bare spørger til arbejdsgruppe og hospitaler. Han ser stille ikke, hvad der står og galer, for han er ved at blive sur. Bertel Morter er en rigtig risig prop, og med sin krop, han gør et hop. Jeg klager over dig, for du er ikke sød, du afbrød mig med din risengrød. Så bliver Bertel Morter rigtig arig, oh, så arig, oh, så arig. Han vender sig og råber et par gange.